Jeg vil sige, Mark havde jo kendt fra starten, da vi startede reaktionsstyrkerne, og delte vogn med ham jo i meget, meget lang tid. Og Kramer, han begyndte jo at være 3 måneder før, tror jeg, vi tog afsted. Formålet var, at vi skulle ud på en patrulje for at sikre området omkring en base, der nu hedder Gibraltar. Og der havde vi gået, jeg tror det var vores, hvad var det, anden patrulje, vi var ude på. Og der når vi rimelig vest for Gibraltar og kommer ned omkring Helmandfloden. Og vi er i et område, hvor der ikke har været ISAF-styrker i meget, meget lang tid. Og det kan man se på civilbefolkningen, som ikke er meget, hvad kan man kalde det, sky for os. Og da vi så når omkring det mest vestlige punkt på vores patrulje, så ser vi kvinder og børn flygte fra området. Og det tager man jo som en combat indikator, at nu skal der til at ske noget. Det ender så med, at vi overgår til springvis, så grupperne, to grupper sikrer, en gruppe springer. Man kan ikke rigtig se fjenden, fordi der er ild fra alle vinkler. Og vores reaktion er bare at besvare ilden, så godt vi nu kan. Vi har 2 åbninger i compoundet, som vi kan søge ud og kæmpe for. Og det giver os jo ringe mulighed, fordi når vi først er kendt på det hjørne, så ved de, hvornår vi stikker hovedet frem næste gang. Vi havde et godt forhold i den gruppe, og havde meget sjov og lidt spas over radioen. Og Kramer kom altid med nogle sjove kommentarer, og han havde nogle eksempler, hvor han helt seriøst mente, at Gerizdalen, det var Afghanistans internationale havn, og fragtskib kom ind med alt muligt, og det var bare noget pis, han gik og fyrede af. Ikke? Men vi andre, vi nød at høre om. Og Mark, han var vores ørken-DJ, som vi kaldte det. At hver gang vi rykkede ud fra lejren, så sad han med hans iPod og radioen. Og så kunne vi ønske numre, og han sad og afspillede, og det havde vi sammen også meget sjov med. Vi skiftes lidt til at stå og kæmpe, og folk trækker ind og får noget vand, og ny mand ud og står og skyder lidt. Og der på et tidspunkt for Mark, han får øje på en Taliban derude, og trækker frem for at nedkæmpe, og der er forholdsvis roligt, ikke så meget ild i luften der. Og han når lige frem til sådan en tørret opiumstak, der ligger, og er nede bag den og trækker op for at afgive skud. Og han når lige at komme op med hovedet, og så bliver han ramt af et dræbende skud. Og det kommer jo som et chok, fordi folk er ikke vant til at se sådan noget. Det er jo ikke det, man tager derned for, kan man sige. Og så Kramer, han er jo geværetter i gruppen, og har den chance, at han skal jo også nærmest styre gruppen, ikke? Og hans hold. Og han kommer ud på hjørnet og afgiver nogle skud. Er ud mod fjenden og trækker ind for at genordne, da han løber tør for skud. Og det er så der, der sidder en PKM-by i muren lige over ham, og også et dræbende skud i ham. Under situationen gør vi jo det, vi er trænet til, og prøver at holde hovedet koldt og kæmpe videre. Og selvom inderst inde, så kan man mærke, at man egentlig også er ramt, ikke? Og det er jo hårdt for de fleste af os i gruppen, var det jo første gang, vi var i kamp nogensinde. Og så når det går så stærkt derinde for 10 minutter, så er 2 mand faldet. Så er det ikke sjovt at stikke hovedet frem næste gang.